Fofana kommer imellem der, og forsøger sig godt vippe ud til Jonas Park af Jimmy Nielsen. Han var måske gået forbi, men Jimmy Nielsen tager i hvert fald ingen chancer. Der havde de virkelig muligheden, den lever måske endnu. Lucena afslutter resolut Jimmy Nielsen med en fodparade, og Nando Rafael forbi. Ja, ja. Frister sig fri. Der kommer Michael Lund. Venstrebenet godt trykket der på træværket. Kanonhug af Michael Lund. Rafael med hovedstød, og så står det mål til AGF. Fremragende indlæg, og Rafael op med hovedet. Og 1-0, hans andet mål siden ankomsten til AGF. Her er Dio Williams, udenom Hilstrup. Han går selv. Dio Williams glemmer natur, han tager. Og så udenom Jimmy Nielsen. Det er et klassemål, han laver der, Dio Williams. Han tager simpelthen turen selv. Og det kan godt være, at vi har bevejlet ham for at være lidt for selvisk her. Og der er Kielstrup, men Mads Gud Kielstrup prøver op med højre benet. Og Vejle har reduceret Steffen Kielstrup. Sjældent. Han kommer på måltavlen, men det er anden gang i den her sæson. Scorede også sejrsmålet, eller scorede mod Sønderjyske tilbage i august måned. Og så er der lige pludselig jubel blandt VB's fans. Godt højre benshug op af stolpen der. Og så Sivkovic, han får hovedet på, der er muligheder. Der er Nino Arrieta og på overlæggeren. Det var en akavet bold for ham. Han kom til den på en lidt akavet måde. Danilo. Nu lige prøve at se den igen, om der kunne være dømt et straffespark rent faktisk. Nej, det er hans hoved, den rammer. Hovedet, ja. Men han vender med... Han holder simpelthen fast i overlæggeren for at kunne komme højere op. Det her rigtig godt lavet.